frelste mig er bare nåde. Nåde, som for evigt bare vil. Dog jeg synes selv, det er en gåde. Han til mig kan fatte kærlighed. Men da Gud i Kristus mig udbrød, valgte han en synder ligesom mig. Jeg, som var den skyldige, langt borte væk fra dig, elskede du dit blod, det banede vej. Du valgte mig til brud, men selve valget, det var frit. Ja, det er uforståeligt, men valget, det var dit. Din kærlighed var grænseløs mod Golgata mod mig. Og nu jeg ved, jeg bare ved, at jeg må elske dig. Jesu blod, det dyre, bare og rene. Alle mine synder slette du. Ene ret til mig har han alene. Han som er min talsmand ind for Gud. Selvom Satan ofte mod mig grøner og vil rive fra mig himlens mur, der i klippets kløfter kan jeg tryg og roligt stå. Fristeren kan aldrig klippen nå. Du valgte mig til brud, men selve valget, det var frit. Ja, det er uforståeligt, men valget, det var dit. Din kærlighed var grænseløs på Golgata mod mig. Og nu jeg ved, jeg bare ved, at jeg må elske dig. Til himlen sikkert døver frem. Selvom det går over stejle højder, bærer det mod Guds Jerusalem. Om du ængstes, om du tørrer tårer, er du bag Guds blodbestængte døren. Der i Jesus Kristus er den faste klippe grund, holder selv i død og dommen stund. Du valgte mig til brud, men selve valget, det var frit. Ja, det er uforståeligt, men valget, det var dit. Din kærlighed var grænseløs på Golgata mod mig. Og nu jeg vil, jeg bare vil, at jeg må elske dig. Du valgte mig til brud, men selve valget, det var frit. Ja, det er uforståeligt, men valget, det var dit. Din kærlighed var grænseløs på Golgata mod mig. Og nu jeg vil, jeg bare vil, at jeg må elske dig. Tonerne fra denne her dejlige sang om Jesu nåde, så vil jeg byde dig hjertevarmt velkommen til endnu et af vores programmer i serien Her og Nu. Og her og nu er vi kommet frem til begyndelsen af sommeren. Og vi har jo nogle måneder at se tilbage på nu. Vi hilste på hinanden første gang i den her regi lige omkring årsskiftet. Det, der var så spændende for os, det var, at vi fik lov til at påbegynde vores udsendelser, både her på Bornholm, i hovedstaden og på Region Øst, eller lokalkanalen, den som dækker Sjælland, Lolland Falster og de omkringliggende øer, også Møn blandt andet. Og det har været en meget spændende oplevelse, der har været meget travlt,
beskæftigelse, engagement, må jeg sige, der har virkelig krævet tid, og der har krævet store, nogen vil sige anstrengelser måske, men jeg synes, der har været det hele værd. Der har været meget dejligt at få nogle tilbagemeldinger fra dig eller andre seere, som har været glade for at følge os på TV. Og det, der synes, som jeg synes er så perfekt, det er jo, at hvis nu, at du siger, ja, det er godt, I sender i vores område, men jeg er altid enten på arbejde eller beskæftiget med noget andet, som forhindrer mig i at kunne være foran skærmen, når at udsendelsen løber henover. Men der er det jo så dejligt at vide, at vi har fået etableret en link, og det, jeg skal hjælpe dig til at huske på, det er vores webadresse eller hjemmeadresse, og det er fgp.dk. Jeg fik den sjove tanke her forleden. Jeg er jo ansat i politiet, og jeg sagde til nogle af dem, jeg mødte der, at vi skal bare huske på, at vi har et fantastisk godt politi. FGP, fantastisk godt politi.dk. Så kan man altså huske det. Det står jo ikke for det, men Full Gospel Production. Men det er ikke sikkert, at du lige husker det, men det andet skulle du gerne kunne huske. Så hvis du bare har det, fgp.dk, så er der på den side op til flere steder, hvor du kan se link til FGP-TV, og så kan du se vores programmer nogle gange, før de bliver sendt i æteren, fordi vi lægger dem op på vores kanal, lige så snart, at de er færdigproduceret. Så det håber vi på, at du vil kunne gøre brug af, eller du siger, jamen, jeg har snakket med en, der meget gerne ville se det, men som så ikke har haft mulighed for det, på grund af det, jeg sagde før, eller måske bor i en helt anden del af landet, så er det stadigvæk muligt for den faktisk at se lige så meget, som du gør, gennem at gå ind på den hjemmeside, som jeg oplyste før, fgp.dk. Nu håber jeg, at du husker det. Og så er linket til FGP-TV der, og så kan vi mødes på den led. Det har været en spændende, spændende udfordring at have med det her at gøre, fordi der er mange faktorer, der skal forenes. En af de store spændende, det der altid er spændende, det er for at se, hvordan går det, når næste gang vi får en regning, der skal betales, fordi vi har helt fra begyndelsen af gjort det, at vi har sendt betydeligt flere programmer, end vi har fået dækning til, altså økonomisk dækning til. Man får jo et tilskud, når man får disse sendetilladelser, og de har så lyttet på et vis antal programmer på Bornholm og i Region Øst eller Lokalkanalens område. Der har vi kunnet sende 6 programmer, der har været sponsoreret eller dækket ind sådan økonomisk, men vi har i virkeligheden, i stedet for at nøjes med det, har vi sendt 10 programmer om ugen, både det ene og det andet sted. Det vil sige, at vi hver eneste måned har et kalkuleret underskud, som vi selvfølgelig har haft nogle tanker omkring, hvordan skulle vi dog få det dækket ind. Og vores udfordring har jo været at håbe på, at du som sidder og følger de her programmer, synes, at de er værd at se på, at du også godt vil bidrage med lidt økonomi. Så er det da så smart, at hvis du kan huske den hjemmeside, jeg sagde før, fgp.dk, så er det, at du derinde slet og ret kan bare trykke på en knap, så har du bidraget med det, der nu passer for dit vedkommende. Og det håber jeg, at der er mange, der vil. Nogle, som måske på anden måde støtter nogle anliggender, så kan man sige, hvis de synes, at det her gør en forskel for dem selv eller nogen, de holder af, så er det jo en oplagt mulighed at gøre brug af. Og det vil så hjælpe os til at kunne fortsætte med at sende de der 4 ekstra programmer om ugen, både det ene og det andet sted. Så det håber jeg, at du vil synes om. Så det er bare en af de der udfordringer, der har været. Men fremadrettet, så håber jeg jo på, at også det nye medieforlig, der snart skal afgøres, at det også indebærer, at man fortsat vil værdsætte, at der er noget, der hedder lokal tv. I øjeblikket er det sådan, at alle lokale tv-programmer eller udsendelser, som vi ser her, de stopper ved 2014. Det er lidt ærgerligt, hvis ikke vi skulle kunne fortsætte med at have den her kontakt. Jeg synes, at
Det er berigende for mig selv at vide, at der er nogen, der kan dele den glæde, jeg har med både sangene og sangenes indhold, og selvfølgelig også den overordnede side af FDP-TV. Det er, at vi bare må sige, at når først man har erfaret, at verdens bedste nyheder, som gospel betyder de gode nyheder, når først at man har erfaret, at de fungerer i ens eget liv, det kan jeg sige med sandhedens styrke, at det er det, der har været mit livsgrundlag helt fra min tidligste barndom, og er det fremdeles, som jeg plejer at sige, at gudslivet, den kristne tro, den kan man både leve, men også dø på. Og det er to modsatrettede ting, men det er en sandhed. Og det jeg tænkte på, jeg ville prøve nu, det er at synge en sang, som er en af de helt fundamentale faktorer, tror jeg, for at vi mennesker kan trives. Jeg har lidt udfordringer med vinden her, kan du se, men jeg prøver, om jeg kan få det til at fungere. Jeg kan ikke huske sangen helt udenad, så jeg skal støtte mig lidt til teksten. I en urolig tid, så er der vel ikke noget, der er skønnere end at opleve fred og tryghed i noget så grundlæggende som troen på Gud. Så det vil jeg dele med dig her. Jeg har dig stille.
præcis den vending, fred i din sjæl. Altså det minder mig om et af de afsnit, jeg tror det er i Johannes evangeliet, blandt andet står, at Jesus siger til sine disciple, at han siger sådan, min fred giver jeg jer. Jeg giver ikke, som verden giver. Så forfærdes ikke. Han starter faktisk med at sige, frygt ikke, forfærdes ikke. Og det vil jeg med andre sige, at jeg oplever det sådan, at det er en garanti for, det er ikke en forbigående ro, men det er en dyb, dyb fred, som er uafhængig af omstændigheder, uafhængig af faktisk alt, hvad der ellers vil påvirke os. Det er, synes jeg, en fantastisk kvalitet i mit gudsliv, i min hverdag. Og mit gudsliv, det er jo noget, der strækker sig både i vågen tilstand og når jeg sover. Tænk sig både at kunne have det skønt, mens man er vågen, men også lægge sig til ro om aftenen og rent faktisk kunne sove. Der er en anden sang, jeg har valgt ud til den her lille halve time sammen med dig. Og det er en, som er inspireret af, konstateringen af, at vi lige har fejret pinse. Og pinse, ved du, det er jo kirkens eller menighedens fødselsdag. Og det var jo sådan set en fødsel, der fandt sted for 2000 år siden, forud for pinsedag. Så var jo gået Kristi Himmelfartsdagen. Og det, der skete Kristi Himmelfartsdag, det var 10 dage før pinsedag. Det var jo, at Jesus igen var sammen med sine disciple, efter han mange gange havde været det efter påsken, som du nok kan huske, hvor han både blev korsfæstet, men også søndag morgen forlod graven igen. Han overvandt mange ord af døden. Og i tiden derefter, så var der jo op til flere hundrede, op til 500 mennesker, der så Jesus og fik lov at røre ved ham og spiste sammen med ham. Og, men som sagt, Kristi Himmelfartsdag, der var det så tidspunktet, hvor han skulle tilbage til himlen, til sin far. Så siger han noget meget vigtigt og centralt til sine disciple. Og der er nogle afsnit i Bibelen, som er sagt, ikke kun rettet mod dem, der lige får ordene udtalt til sig, men det er bare nogle ord, som gælder igennem alle tider. Og vel at mærke til den definition, der hedder disciple. Og det, som vi hører, det er jo det, vi også under et kalder for missionsbefalingen, hvor Jesus siger til sine disciple, han giver dem en opgave. Det var ikke et forslag, som nogen tror, men han gav dem en opgave, som de skulle tage på sig og udføre og gøre noget ved. Og det var det med at dele de gode nyheder til hele verden, sådan så at alle fik forståelsen for, at ingen behøver at gå igennem livet, og frem for heller ikke fra livet til døden, uden at vide, at Gud har ønsket, at alle mennesker skulle tage imod hans tilbud om en evig redning, en evig frelse. Og det vil allerede her og nu, men også der rækker langt ind, eller rækker helt ind i evighed. Og det var simpelthen en måde at tage imod det, Jesus gjorde. Han betalte prisen for alt det forkerte, som jeg har gjort, og som alle andre mennesker har gjort. Nogle af de mest forfærdelige ting, du kan komme i tanke om, dybest set, hvis et menneske, der har lavet noget frygteligt, i sandhed omvender sig fra det og beder om Guds nåde, så selv sådan et menneske, som måske menneskeligt set ikke havde udsigt til nogen som helst tilgivelse, så har også mulighed for at få del i det liv, som Jesus han sagde, at disciplene skulle fortælle om, alle kunne få del i. Det er det, der handler om missionsbefalingen. Se, så sagde han noget til dem også. Nu skal I gå tilbage til Jerusalem, og så skal I vente på, at I bliver iklædt kraften fra det høje. Og det var Helligånden, han talte om. Og så han, når Helligånden kommer, så skal I få kraft til at være mine vidner. Og han skal være jeres rådgiver, han skal være jeres advokat,
Og der var en masse fantastisk, kan du læse mere om i Apostlenes Gerninger. Men for mig er det virkelig altafgørende, at hvis jeg skulle have gjort mig nogen som helst noget håb om at kunne udføre også den missionsbefaling, som gælder mig, jeg ønsker at være Jesu disciple, så er jeg fuldstændig afhængig af den dimension af overnaturlig hjælp og kraft og styrke, som Helligånden giver. Og igen, det er en gave fra Gud til hver eneste menneske, der ønsker at få den overnaturlige kraft. Få den overnaturlige kundskab og visdom, som kun Helligånden kan give. Og når jeg tænker tilbage på min barndom, i min barndom var der ikke ret mange kirkesamfund, som var åbne for det. I dag er det helt anderledes. Der er næsten, der kan man sige, det er nemmere at sige, hvilke kirkesamfund, der måske er afvisende overfor det. For ellers har Helligåndens, forkyndelsen af Helligånden og erfaring blandt kirkerne, den er så konkret og så udbredt, så det er heldigvis et faktum. Men jeg vil bare sige, hvis du ønsker at leve som en kristen, og du synes, at opgaven ser ud til at være for svær og for vanskelig at håndtere, så skal du lige undersøge, har du fået Helligåndens kraft og dimension? I Bibelen står der faktisk, at de blev fyldt med Helligånden, de blev døbt med Helligånden. Og hvad der skete, det er jo så fantastisk at gøre sig fortrolig med. Jeg kunne fortælle i lang tid om, hvad jeg har oplevet i forbindelse med, hvordan Helligånden har givet mig en hjælp i min dagligdag, men også givet mig at kunne række ud til andre mennesker og fortælle om mirakler og ting, som Gud har gjort eller ønsker at gøre for dem. Det kan godt være, at jeg på et tidspunkt kan få lov til at gøre det. Men i første omgang, så vil jeg så sige, så vil jeg prøve at synge en sang her, der handler lidt om, hvad der sker, når Helligånden kommer. Det var faktisk en del af det, som Jesus sagde til sine første disciple. Vi må nok lige have et eller andet at lægge ned her. Der var noget der. Sådan. Skal vi se. Prøver vi igen. Du er nedtællingen, eller skal jeg bare begynde? Når den hellige ånd kommer over jer, når den hellige ånd kommer over jer, skal I få kraft og blive vand her, tænd dit lys, giv os dit lys, giv mig kraft og mod, når jeg er træt og svag.